Nej, vent for helvede, Basse. Ja, gå ind i huset nu. Gå ind i huset. Du skal ikke flyve, Basse, lad nu være. Kig på den, I er rigtig sultne. Rigtig sultne. Hansen, nu går du ud og samler sten. Andre bliver bare stående herinde, Basse. Du stående herinde. Godt, ja, og så smadre, ja, og så kast lidt cobblestone foran dig også. Ja, Hansen, du har samlet sten, Hansen, gå ind i huset igen. Gå ind i huset igen. Godt, så går I ud, Basse, du leder dem ud. Basse! Kami, ud og sov, ud og sov. Godt, Basse. Ikke så hurtigt, Basse, slet ikke så hurtigt. Hansen, heller ikke så mange cobblestone, min computer skal du ikke trække det, helvede. Så lægger jeg til at sove. Sov, lille Hansen. Løs store. Okay, jeg har det mindste en video.